Okay, vi vil lige prøve at vise, hvordan vi kan beregne højden på klatrevæggen nede i multihallen. Vi har lagt Jakob på gulvet, og Max han står med ryggen til klatrevæggen. Jakob han flugter så hen over Max's hoved og prøver at lægge sig så præcist, at han lige præcis flugter hen over Max's hoved og rammer toppen af klatrevæggen. Det punkt markerer vi med A, punktet i bunden markerer vi med B, og punktet hen ved Jakob markerer vi med C. Ligeledes markerer vi Max's højde med en linje, der står vinkelret på linjen BC. Toppen af punktet kalder vi D, og bunden kalder vi for I. Nu bruger vi så vores viden om ligedannede trekanter til at opskrive følgende ligning. Linjestykket AB delt med linjestykket DE er lige med linjestykket BC delt med linjestykket EC. Altså forholdet mellem linjestykket AB og DE er det samme forhold som linjestykket BC og EC. Hvis vi omskriver den formel, så får vi altså linjestykket AB kan udtrykkes ved linjestykket BC gange linjestykket DE delt med linjestykket EC. Nu kan vi så indsætte vores målinger. Vi kender højden på Max, den er 1,8 meter. Vi kender længden fra Jakob hen til bunden af klatrevæggen, den er 9 meter. Og længden fra Max's fødder hen til Jakobs hoved, den er 2 meter. Hvis vi indsætter disse tal i vores ligning, kommer det til at se således ud. Vi har altså højden af klatrevæggen, linjestykke AB, til at være 8,1 meter, som vi ser her.